Og velkommen til den her video. I dag så har vi lejet mobile home den næste dag. Jeg lader videoen op til den i dag, det er torsdag. Vi lejer mobile home, så derfor sidder vi nede ved Cape Cod, hvor vi skal være 5 dage og fiske. Der er 4 pools. Vi er nu på vej ind og købe ind. Og så skal vi afsted. Så. Vi har boet den her mobile home i 2 måneder, så der er på meget filming herfra. Hvor vi skal bo til Canada herfra, så jeg tænker, at jeg laver lige. Nu er vi så kommet til den her campingplads hos campingvognholdet der. Og der er sådan, vi skal være her i 4 dage. Der er en stor sø, som man kan fiske i, som man skal have fiske i. Hvor der er en masse, tror jeg, lakser i. Og så skal så er der også 4 swimmingpools og alle mulige ting. Så, jeg filmer sådan lidt rundt omkring, så vi så har været ude og bade lidt. Vi skal også ud og bade senere, tror jeg måske, hvor jeg filmer det. Filmer sådan. Jeg begynder bare at filme ting, hvor der er et eller andet at filme. Så er vi i gang med at køre. Jeg er kommet hernede ved havnen, så jeg er kommet hernede til havnen. Jeg kan lige vise jer det. Her det er bare tåger. Der er en masse døde fisk hernede. Der er døde fisk her. Okay, nu har vi så eller nu næste dag. Jeg får ikke filmet så meget her på det sidste, fordi at det eneste vi er, det er bare her. Men i dag så skal vi ud til vi har sådan en sø herude, den her campingplads sø, hvor man kan ned og lege nogle både. Så skal jeg ned og fiske i den der sø. Hvor vi jo leger en båd og sådan noget, så filmer jeg det derfra. Så skal vi også ud og spise sådan en havn, hvor vi skal have hummer i is. Altså, hummer. Mig og Frida, vi er på vej ned til søen og se om bådhuset er åbent, så vi kan lege en båd. Frida var nede ved søen, søen er dernede, og så er den åbent. Det var det, så nu skal vi ned og sejle. Måske lige nok campingpladsen. Enten så går vi først ned i swimmingpoolen, der filmer lidt med at gå på sådan under vandet måske også. Og så skal vi ud og sejle. Så hvis jeg fanger en fisk, så kan det være at gå på sådan under vandet, så man kan se fisken under vandet. Så vi ser. Der var der sket et uheld, så men så tænker jeg, at
nu går vi ud til søen igen, og det er bare min lillebror, min far og mig. Vi skal nu og spille minigolf sammen, så det vil jeg filme lidt. Så jeg kommer herned, min lillebror, der er skudt den ind i vanen, så jeg skal lige prøve at filme noget. Så. 6, flot valder. Yay! Nu er det næste dag. Jeg ved ikke, om I kan høre mig. Det er på sejlen nu. Vi skal over til to øer, hvor jeg skal filme lidt. Eller bare være derovre og sådan der, hvor jeg lige... Jeg kendte på en måde at huse sådan alle mine præsidenter. Tror jeg bare, vi skal hjem måske lege en båd igen og fiske lidt. I hvert fald vi ses der. Til Niagara Falls i morgen, og der skal være i 2 dage, så jeg tænker bare, at jeg filmer sådan lidt herfra, fordi vi skal køre rigtig langt, så vi ses bare senere.
Jeg ved ikke, om jeg har sagt næste dag, det er sådan lidt cringe. Men nu er vi så kommet til vores nye campingplads, hvor der er sådan en kæmpe vandrutsjebane. Jeg tror, den I kan måske se noget. Der er sådan for, jeg tror, der er sådan deres Tivoli Nastat. Der er en kæmpe rutsjebane. Man kan lige se den der, man kan lige se den. Lige bag ved os, hvor vi bor, der er sådan en fiskesø. En lille så herude. Og Small Home holder der. Eller se lige verdenspladsen der. Og søringpulen er dernede. Nu er det næste dag. I dag så er vi på vej ned i poolen nu, eller vi er på vej ned og lige ved søen. Jeg fiskede den lidt i går. Jeg kan lige vise jer søen. Fisker jeg? Den springer der. Lille, sådan en lille sø, hvor der er sådan en catch and release point. Der er en masse bass. I går aftes fiskede jeg, og der fanger ikke noget. Så stod jeg tidligere op i dag, måske klokken 6. Ja, halv 6 stykker, jeg ved det ikke. Og der fangede jeg sådan en her lille, jeg kan ikke vise det. Jeg fangede sådan en her lille fisk, altså mikro, rigtig lille. Og så da jeg lige der fik den op af vandet, så røg den af, og så trillede den ned mod vandet, så nåede jeg lige at tage den. Men man skal jo smide den ud igen, fordi det er sådan en catch and release point. Men nu skal vi ned til at bade den der kæmpe swimmingpool, hvor der er den største rutsjebane. Så vi ses. Okay, nu er vi så kommet her til poolen. Kæmpe vandrutsjebane. Vi glæder bare sygt meget til, at vi skal finde. Vi kan måske lige se, hvor det vandet ligger sådan her. Ligesom sådan en McGonagall-ring. Men der er sådan en her. Skal op her. Ja, vi har prøvet den. Den her. Den er meget vildt. Så den her blå, den er sindssyg. Far, vandet er tændt. Vandet er tændt. Det er rigtig vildt. Lad os tage den grønne. Så vandet er tændt. Han er svært ved at komme ind. Hvor kæft flasker ja. Igen. Husik, jeg skal prøve den blå. Den er rigtig vild. Jeg ved ikke, om I kan se det. Den er rigtig vild. Altså, jeg har aldrig prøvet den lignende sådan. Jeg tænker, jeg kan det her med kameraet. Før? Prøv lige at ændre skråle, så der kommer lidt vand ind i blå endnu mere, fordi halvdelen af vandet lever tilbage. Prøv lige at køre vandet ud. Det var sådan der mod. Skal lige have en løb vandet tilbage. Hvad for den her video? Det er aften nu. Jeg fik ikke filmet så meget her til sit, så vi ses i næste video. Håber I tager godt imod den, og tryk ned på abonner. Og tag klokken til, så kan I høre, når jeg kan, eller når jeg lægger en video op, så I må også give den like. Så vi ses.